Jeg vil tale lidt om to ting. Jeg vil tale lidt om det her whistlebloweri, hvad det er for noget, og mine egne oplevelser med det, fordi det er ligesom det, jeg ved noget om. Og så vil jeg prøve at lave nogle generelle betragtninger på hvorfor det kommer nu, hvorfor det er så meget op i tiden lige nu, og hvad det betyder for vejen frem. Men jeg vil starte et andet sted, og jeg vil starte med de to oplæg, som vi har hørt her i dag. Og for ganske få år siden, der hørte jeg begrebet det militærindustrielle kompleks for første gang, og tænkte, det lød da egentlig meget sødt og ligegyldigt. Og så begyndte jeg sådan at bore lidt ned i det, og så begyndte jeg at reflektere over mine egne oplevelser i Irak og i Afghanistan, hvor jeg har været udsendt som efterretningsofficer. Og der gik det op for mig, at den her våbenindustri jo rigtig, rigtig meget handler om, at USA har en ekspansionsøkonomi. Og ekspansionsøkonomien er det, der kendetegner sådan de store imperier, det ottomanske, romerriget og den slags, hvor man hele tiden er nødt til at erobre nyt land for at kunne betale for opretholdet de militære styrker, som man så skal bruge til at erobre mere land og dermed få nogle flere penge, så man kan holde forsvaret i live. Og det, der sker, hvis vi kigger på romerriget, er jo blandt andet, at da der pludselig ikke er mere at erobre, så falder romeriet faktisk sammen, for så er der ikke nogen økonomi til at betale for den her vækst, og til at betale for de her store militære systemer. Og sådan helt konkret på et meget sådan, håndgribeligt eksempel, der var jeg jo i Irak i 2004 og kunne konstatere, at der stod måske 400 helt spritnye russiske kampvogne, som havde tilhørt den irakiske hær. Og der var måske 2.000 panservogne, som også var helt nye og var indkøbt af den irakiske hær. De blev alle sammen kørt ud på en mark, og så gik man i gang med at skrotte dem. Og det var jo lidt, altså selv os, der kom, tænkte, hvorfor fanden det? De fejler jo ikke noget, de er jo gode. Men så var lavet en aftale om, at Irak, den irakiske hær, jo skulle have amerikansk materiel. Så det skulle have amerikanske 400 nye kampvogne, amerikanske 2.000 nye pansermandskabsvogne. Og det samme gentog sig i Afghanistan. Og lurer mig, om ikke også, at der er en agenda om, at det skal foregå i Libyen og i Syrien, og hvor man nu ellers synes, at det giver god mening. Så i virkeligheden, så kan man, hvis man er lidt dristig, trække en parallel fra den økonomi, som jo skabte og ødelagde romerriget, og den økonomi, som i hvert fald i en vist omfang ser i dag. Jeg har levet i en verden, der var meget sort-hvid. Altså, jeg har været del af systemet i rigtig, rigtig mange år, og jeg vil også vise jer nogle billeder senere fra min barndom, hvor man kan se, at jeg måske ikke rejste så langt fra jeg var 12 til jeg var 30, men at min rejse først for alvor begyndte, da jeg kom til Irak, og så til nu. Inden jeg tog til Irak, der havde jeg den fantastiske oplevelse i min egen barndom, eller min egen by, hvor jeg boede med mine børn, at blive kaldt for børnemorder. Og det synes jeg, det havde jeg alligevel ikke prøvet før, og tænkte, det hørte vist fortiden til. Og en af min ekskones gode venner, vi var ikke særlig gode venner, ham og jeg, han forærede mig en bog om Guantanamo, da jeg skulle afsted til Irak. Og jeg blev altid en smule fortørnet og tænkte, hvad fanden har han gang i? Det er sådan en flab. Jeg skal ned og redde verden, og jeg skal lave demokrati, og jeg skal lave fred og frihed. Og pludselig så havnede jeg i Irak, og så kunne jeg godt se, at den her bog, den var måske i virkeligheden mere relevant, end jeg sådan lige umiddelbart havde opdaget. Lige nu er der sådan et historisk vindue og en historisk mulighed for fredsbevægelsen, som man skal tage fat i, og som man skal løbe stærkt med. Det er vi mange, der gør i øjeblikket på alle mulige områder. Vi er på bagkant af to krige. Jeg plejer altid at stille mig selv det spørgsmål, og jeg kan ikke finde ud af, om jeg har tabt to krige i træk, eller om jeg har tabt den samme krig to gange. Men faktum er i virkeligheden, at vi har tabt både i Irak og i Afghanistan. Vi har tabt, og vi er i fuld gang med at tabe i Syrien. Fordi de her militære operationer, hvor vi sender et bombefly eller et flåde styrkebidrag, de virker jo ikke. Altså det løser jo ikke nogen konflikter. Det skaber bare nogle længerevarende konflikter, som jo så faciliterer, at der kan være en økonomi bundet op i krigsførelse og den slags ting. Og det er noget rejs. Hvis vi sådan kigger på de her termer, som bliver brugt fra politisk side i dagens Danmark, så taler man jo højt besunget om den aktivistiske udenrigspolitik.
Og hvis man spørger en folketingspolitiker i dag, hvad den aktivistiske udenrigspolitik er, så svarer de med fuldstændig sikkerhed. Det er, at vi gør en indsats, vi tager del af ansvaret, og vi sender et militært styrkebidrag. Og det er noget plader. Fordi den aktivistiske udenrigspolitik er den udenrigspolitik, der bliver ført i Danmark fra 1945-47, og så frem til Anders Fogh Rasmussen kommer til magten. Og da man definerer den dengang, der er den aktivistiske udenrigspolitik, det handler om at facilitere dialog og forhandling på tværs af jerntæppet, og at være primus motor for afspænding og den slags ting. Og det går i virkeligheden ret godt for dansk udenrigspolitik under den kolde krig, fordi man formår at holde den her balance og faktisk medvirker til at facilitere en afspænding. Anders Fogh Rasmussen har haft held til at omdefinere begrebet, så aktivistisk udenrigspolitik nu betyder, at hvis man skal lave dansk udenrigspolitik, så skal man sende nogle kampfly. Fordi man kan ikke tænke andre forslag. Hvad skulle det være? Altså, vi har en generation af unge politikere, som ikke har oplevet andet, og som ikke måske har læst en bog sådan i mange år, ikke? Og det betyder i virkeligheden, at man derfor, så løber man bare med det, man nu engang tror er sandt. Og det er lidt uheldigt. Til gengæld har jeg fået fornøjelsen, og nu er jeg whistleblower, så jeg er ikke særlig god til at holde på en hemmelighed, og sidder og arbejder med et politisk parti på Christiansborg i øjeblikket, omkring deres sikkerheds- og forsvarspolitik, som vil noget andet. Og det andet, man vil, det er, at man vil sige, jamen, hvis vi nu har vi jo et forsvar. Men det, man vil i virkeligheden, det er, at man vil lave en ny profil på forsvaret og på militæret, der bliver humanistisk. Det vil sige, at i stedet for, at man køber kampvogne og artilleri og uddanner den slags ting, så køber man felthospitaler og redningshelikopter og sådan noget, således at hvis man skal deltage i militære operationer i NATO-regi eksempelvis, så deltager man kun og alene med et humanitært bidrag, og så bliver det øvrigt fuldt op af en 1-1 ordning, det vil sige, at hvis man sender for 1 milliard kroner forsvarets felthospitaler, redningshelikopter, hospitalskibe afsted, så sender man altså også for 1 milliard kroner demokratiudvikling og infrastruktur og NGO-arbejde og den slags ting. Det er jo ikke løsningen, og det er heller ikke den måde, man afskaffer sådan det militære i Danmark sådan lige på kort fod, men det er i min bedste optik en rigtig, rigtig god drejning i forhold til, hvordan man kan forholde sig til den verden, som vi er en del af. Det er i hvert fald meget, meget spændende. Nu må vi se, hvor det havner henne. Der er lang vej igen i processen, og det kan nu blive ændret rigtig, rigtig mange gange. Men der er, og det er grunden til, at jeg fortæller jer det, der er håb. Altså, det er ikke alle, der bare tænker kampfly inde på Christiansborg. Der er nogen, der tænker i helt andre baner end det. Godt. Giv du prik med videre til den næste der. Yes, godt. Ganske kort, så vil jeg tale lidt om sådan det generelle fællestræk ved det her whistlebloweri her. Jeg vil meget kort beslutte min egen sag, de fleste af jer kender den sikkert. Så vil jeg fortælle lidt om min baggrund, fordi det i virkeligheden er interessant, hvordan man kan være meget en del af et system, og så er man dagens mand i skysovs. Og så i virkeligheden det system, som man tror, man er en del af, når man så holder det op på de værdier, som er afgørende. For mig er det jo demokrati, og det er anstændighed, og det er hæderlighed og den slags ting. Så viser det sig i virkeligheden, at hvis det går imod organisationens interesse, så bryder man altså ud på den anden side af hegnet her. Så fortæl lidt omkring valget, altså mit eget valg med at blive whistleblower, og så vil jeg fortælle en lille smule omkring hele det her demokrati- og whistleblower-dagsorden, som vi jo kæmper rigtig, rigtig meget med i en dansk kontekst. Og så vil jeg slutte af med at fortælle lidt omkring, hvorfor det er nødvendigt med det her whistlebloweri. Hvorfor vi har en, nu siger vi, jeg har ikke nogen berettigelse, men hvorfor der er en berettigelse for, at der er nogen, der gør det. I må gerne stille spørgsmål undervejs, og der er, I må stille alle spørgsmål, undtagen hvem det var, der gav mig båndet, for det vil jeg ikke fortælle. Men det er en lang historie. Tag den næste. Vi har nogle regeringer, vi har nogle politikere, som i virkeligheden har misforstået deres demokratiske opgave. Der er en hel masse politikere, som jo gør sig selv til partners in crime med de ministerier, de nu engang har ansvaret for, og gør sig selv til beskyttere af deres ministerium. Og det er jo helt forfejlet, fordi i virkeligheden er det ikke deres opgave. Deres opgave er i virkeligheden at føre tilsyn med og rette ind og sørge for, at der bliver overholdt de demokratiske spilleregler, som myndigheden er ansvarlig overfor. Og der er det jo så, at der er sådan nogle insider, altså nogle embedsmænd typisk, som på et eller andet tidspunkt siger, at den er sgu kørt af sporet her.
og forsøger at råbe det politiske niveau op. Du tager lige den næste. En af dem er William Binney, som jeg havde fornøjelsen af at spise en middag med her for et par måneder siden. Og jeg var sådan rimelig starstruck. Han er tidligere CIA director, Technical Director of the World. Og det er alligevel en titel, som sparker lidt røv. Og han har jo været med til at lave de her aflytningsprogrammer og indsamling af metadata og sådan nogle ting. Og kunne jo konstatere allerede før 11. september, at det her shit, det virker bare ikke, for vi drukner i massen af mængder, eller mængden af datamasse. Vi kan ikke finde det, vi har brug for. Vi har behov for at gøre noget andet. Men pludselig er der jo kommet rigtig, rigtig mange penge ind i at lave den her overvågning. I at levere overvågningsmateriale. I at levere de programmer, der kan gøre de her ting her. Plus at det gør, at det har den her lidt udemokratiske effekt af, at der er en form for intimidering i det. Og vi ved alle sammen, hvis vi skal forholde os, kan der en stat sige, at den bruger frygt og intimidering som magtmidler, så ved vi godt, at så er vi ude på et overdrev, så det er i hvert fald ikke demokratistater længere. Men ikke desto mindre, så er det alligevel rigtig, rigtig meget der, vi er lige i øjeblikket, hvis du gider tage den næste. Min egen sag, jeg tog til Irak. Jeg tog til Irak for at lave fred. Jeg kom til Irak med et eller andet billede af, at jeg var en af general Montgomery's soldater i 5. maj 1945, hvor vi kørte rundt i København, og alle jublede af os, og vi skulle lave et nyt demokrati i et nyt spændende land, og jeg var enormt lykkelig for at få lov til at være med. Jeg havde meldt mig frivilligt til at tage afsted, og da jeg så kommer til Irak, så opdager jeg i virkeligheden, at der er et eller andet her, der er kørt helt af sporet. Og det, der var kørt af sporet, var jo, at vi tog til Irak med en holdning om, at vi ville lave nye irakiske sikkerhedsstyrker. Vi ville tage et opgør med Saddam-ærens brutalitet og retsløshed, sekterisk udrensning og den slags ting, og sørge for, at der kom retstilstand i Irak, og at de nye sikkerhedsstyrker, de så agerede i forhold til menneskerettighederne og den slags ting. I stedet for, så havde vi alle sammen læst en bog, som var skrevet i 1917 af Lawrence of Arabia, som jo fortæller, at man kan ikke lære en araber at løse en opgave, man er nødt til at løse den på den arabiske måde. Og derfor så gjorde vi os selv til fortalere for, at i respekt for irakerne, i respekt for den irakiske selvstændighed, så måtte vi acceptere, at irakerne gjorde det på deres måde. Og dermed accepterede vi i virkeligheden, at de fortsatte som hidtil, blot med at skytte marker var byttet om, hvor det tidligere var sunnierne, der gav shierne en på mulen, så var det pludselig shierne, der var ved magten, og så fik sunnierne nogen på mulen. Og det synes vi egentlig var i respekt for det. Og det var helt forfejlet. Altså, fordi vi vidste jo godt, at vi skulle gribe ind. Vi vidste godt, at det var ulovligt, det vi gjorde. Vi vidste godt, at vi havde en særlig pligt. Og vi vidste godt, at lokalbefolkningen jo synes, at de i virkeligheden fik mere af det samme. Blot værre, for nu var der pludselig strøget sådan en eller anden fernis af demokrati ud over det. Det, der sker for mig i Irak, det er, at jeg bliver modløs. Jeg oplever at køre rundt dernede nogle dage, og tænker, jeg er der jo 7 måneder, og tænker på et tidspunkt, holy shit, det er os, der er blevet tyskerne. Altså, det er os, der kører ud midt om natten, og smadrer døren ind til nogle private hjem, og hiver fædrene ud, mens vi peger på geværer med geværer på børn og kvinder og børn. Og så tager vi dem med et eller andet sted hen, vi fortæller ikke hvor, og så afleverer vi dem til nogle andre, som udsætter dem for tortur. Og i bedste fald, så bliver de løsladt, og i værste tilfælde, så bliver de henrettet, og så er der ikke nogen, der hører mere om det. Og det forklarede vi os selv, at det var sådan, det var. Det var en nødvendighed. Det var det, som vi kaldte for realpolitik. Og det kunne jeg ikke være med til. Altså, det var helt i strid med mine egne værdier, som officer, jeg opfatter mig selv som demokrat. Og så er præcis ligesom William Binney, har jeg talt en del med det her, og jeg har ikke talt så meget med på Snowden om det, men jeg har talt med William Binney om det. At vi er lidt nogle romantikere, ikke? Altså, vi er lidt gammeldags, vi tror på sådan nogle æresbegreber, og om at officerer og hædersmænd og den slags ting. Og derfor så kunne vi ikke længere se os selv i det system, og det kunne jeg så heller ikke. Det her, det er et billede fra min barndom. Jeg har kun et billede fra min barndom. Nej, jeg har faktisk to. Et, hvor jeg ser meget nydelig ud i en hvid t-shirt, og så har jeg det her billede her. Hvem er dig? Det er mig, der står lige midt i. Nå, med bøssen der? Med mit hjemmelavede maskingevær. Wow. Og jeg har vel været 1,5 meter høj, og de der bukser, de var til en mand, der vejede 280 kilo eller sådan noget. Vi var i hvert fald meget, meget lidt klædelige.
lille hjemmeværn, I havde der? Ja, ja, vi smed os rundt i skovene, og så lavede vi bål, og så kravlede vi over hegn, og syntes, vi var enormt farlige. Men jeg har taget det med, billedet har jeg egentlig taget med for at vise, at for mig har forsvaret altid været en del. Altså, jeg har altid været en del af forsvaret. Da jeg var 15 og kunne komme i hjemmeværnet, så meldte jeg mig ind i hjemmeværnet. Og hele den her baggrund for det, er jo ikke fordi, at jeg sådan er specielt krigsleder, det har jeg egentlig aldrig været, men fordi min morfar var frihedskæmper. Han er gammel bopermand, og blev stukket i København og måtte flygte til Lolland. Og ham og jeg, vi gik ud i garagen, jeg boede hos min morfar, da jeg var lille. Og ham og jeg, vi gik ud i garagen, og så fortalte vi historier, eller han fortalte mig historier om de gode englænder og de onde tyskere. Og det var ligesom det værdisæt, som jeg havde med, så hvis jeg skulle noget her i livet, så skulle jeg være lige så god som min morfar. Og derfor blev det, som det blev der. Tak næste. Jeg tager en tur til Irak og oplever, at det er en parallelverden i forhold til det, som jeg troede, vi skulle lave. Der er helt særlige regler. Der er totalt disrespekt i forhold til det politiske niveau, i forhold til medierne. Og vi kører i virkeligheden vores egen lille krig. Og det overordnede formål med med det, vi gør, er i virkeligheden at sikre forsvarets anseelse. Det handler om at få så meget opbakning til missionen som muligt, og derfor så bliver det for mange af os i virkeligheden det altoverskyggende motiv for det, vi laver dernede. Der mangler en politisk styring, der mangler en politisk, udenrigspolitisk tilstedeværelse, der fortæller os, hvad er det for nogle overordnede mål, vi skal have, hvordan skal vi nå dem stykvis, og hvad er der brug for at vi når derhen. I stedet for, så sætter man forsvaret til at løse en militær opgave, og når man, eller en politisk opgave, og når man sætter forsvaret til det, så får man en militær løsning på et politisk problem, og det virker meget, meget sjældent. Det tager den næste. Så var jeg så heldig i 2010 at tage en tur til Afghanistan, bare på en kort rekognosceringstur. Og til min store rædsel, så opdagede jeg, at det, som vi havde lavet i 2004 i Irak, hvor vi tog os til hovedet og sagde, holy shit, var vi bare amatøragtige, det lavede man så også i 2010 i Afghanistan. Man har bare fået nye køretøjer og nye uniformer, og det hele så meget, meget farligt ud. Men i virkeligheden var der lige så lidt styring over, hvad det var, vi foretog os. Og det var fra hold til hold, man definerede, hvad der var den aktuelle sikkerhedsagenda, og hvordan man skulle løse det her sikkerhedsmæssige problem. Så i stedet for at tænke, vi lavede skoler, vi lavede brønde, vi lavede broer, vi lavede alt muligt, men det var måske i virkeligheden ikke det, der var behov for. Måske havde der i virkeligheden været behov for noget øvelse af levestandarden og den slags ting, noget økonomi til landbruget og sådan noget. Men i stedet for, så valgte man at fokusere på at slå Taliban ihjel. Og det kunne man jo så gøre i 10 år, uden at komme ret meget videre. Jeg har lige læst i dag en artikel om, at Taliban jo nu har tilbagerobret Helmand fuldstændig og sidder på den komplette og hele magt. Og det er lidt ufedt, specielt fordi vi jo har, i hvert fald som soldater, har offeret rigtig, rigtig meget i troen på det her, den her naive tro på, at det vi tog derned for. Jeg har faktisk været så meget militæret, at jeg på et tidspunkt har lavet et koldkrigsmuseum nede på Stevns. Og dengang, der var jeg dagens mand i skysovs. Jeg havde alle generaler med til åbningen, og der var to jagerfly, der fløj over, og nogle helikopter, og jeg skulle lave en fortælling, der fortalte om, hvorfor vi vandt den kolde krig. Og så på et tidspunkt, så tænker jeg, at jeg måske hellere lige snakke med de der fra fredsbevægelsen, fordi det kunne være, at vi skulle have en demonstration uden for hegnet, sådan så man kunne se, at der var den her splittelse. Og så bliver jeg inviteret ned til, jeg kan ikke engang huske, hvad han hedder længere, en sød mand, der bor nede i Præstø, som var i fredsbevægelsen. Og så kiggede det op for mig, at den her sort-hvide verden, som jeg var en del af, og som jeg selv havde oplevet i Irak og Afghanistan, at den jo havde eksisteret hele tiden. Det var ikke noget, der var særligt for Irak eller Afghanistan. Altså den virkelighed, som han beskrev, var den, som jeg lige havde oplevet, og som jeg oplevede, jeg var en del af. Og det rykkede i virkeligheden rigtig, rigtig meget for mig, at få de her snakke i forhold til det. Og ændrede også, jeg har historielærer fra Københavns Universitet, og ændrede virkeligheden også hele formålet med museet til at fortælle en anden historie, som ikke skulle handle om hurra, vi vandt og set i russer, men at den kolde krig opfattes forskelligt for afhængig af, hvor man er, og at der hele den her aktivistiske udenrigspolitik, som vi skal tilbage igen, jo faktisk gjorde en fantastisk stor forskel. Men dengang, der var jeg hyperpopulær og kunne sådan set næsten tale med alt og alle, så tager den næste.
Det ændrede sig så her den dag, fordi den dag, der valgte jeg så at træde frem med den her video, som viste, at forsvaret løg i forbindelse med, at man påstod, at man ikke har kendskab til overgreb i Irak. Og fra den dag, der var jeg gik jeg fra at være dagens mand i Skysovs til at være en pejer. Jeg var udstødt, jeg var kørt ud på et sidespor, og jeg har fået med den store hammer lige siden fra forsvaret, hver eneste gang, de har haft lejlighed for at banke mig, så gør de det. Og de gør det uden at blinke. Og det grunden til, at jeg fortæller den historie, det er måske i virkeligheden for at fortælle jer, hvor stor forskel der er på den verden, som I er i, vi er i, tror på, forholder os til, og så den virkelighed og den verden, som jeg kommer fra, hvor man kan, alt kan lade sig gøre, så længe man er loyal over for systemet, men det kræver ubetinget loyalitet. I samme øjeblik, man vælger at være kritisk, i samme øjeblik, man faktisk vælger at holde den organisation, som jo binder sig selv op på hæder og ære og glorværdighed og sådan nogle ting. Når man så holder dem fast på de her præmisser, så længe det kan siges i taler den 5. september til flagdagen, jamen så betyder de alverden. Men når de så bliver virkelighedsnære, så betyder det i virkeligheden absolut ingenting, fordi så er de bare til besvær, i hvert fald hvis de fremstiller forsvaret i et dårligt lys. Igen er det den her dagsorden, der ligesom er den overliggende, den styrende. Så tager vi næste. Jeg har ganske kort tidligere nævnt det her forhold mellem demokrati og whistleblower, og at ministre gør sig til partners in crime for de her ministerier, de nu får ansvaret for. Og der er rigtig, rigtig mange gode eksempler på det. Man kan tage samtidig forsvarsminister fra Søren Gade og frem til nu. Og så har man et eksempel på, hvordan det foregår. Og ham her, han er jo i særdeleshed en ubehagelig en af slagsen. Og det er han jo, fordi at han før valget stiller han sig op og siger, den her sag her, den skal undersøges til bunds, hver en sten skal vendes. Så bliver han forsvarsminister, så kommer sagen frem, og så gør han alt, hvad han kan for at undgå, at den her sag den bliver undersøgt. Og han bruger forsvarets ressourcer og statens ressourcer på at forsinke og forhindre, at den her sag den bliver undersøgt. Og sådan noget, det har jeg som borger i demokrati, det har jeg sgu lidt svært ved. Altså et er, at man siger et, og så måske gør noget, der er lidt andet, men at man siger noget helt entydigt, og så, da man så får magten 2 måneder senere, så minder man helt entydigt noget helt andet. Det er meget, meget problematisk. På baggrund af min sag, vi lige skal tage ham med også, Bartram. Han er i virkeligheden, jeg tror ikke, han er så skidt en kæl, jeg tror egentlig, han er en meget godt menneske. Men han er jo fanget af, at han skal være loyal over for sit politiske bagland, og han skal være loyal over for forsvaret. Og jeg ved, hvor meget den loyalitet den betyder, og hvor hårdt det gør. Hvor ondt det gør, når man vælger at gå imod det. Altså jeg synes, han har nogle venlige øjne, og det betyder måske i virkeligheden ret meget. Så er det næste. Lige nu siger jeg lige nu, men det var sidste år, der kom det daværende Justitsministerium med en betænkning omkring whistleblower i Danmark, betænkning 1553, et lille værk på 465 sider, hvor man jo opremser alle de gode pointer i forhold til, hvorfor man skal beskytte whistleblower. Så på den led er det jo super cool. Når man så laver konklusionerne, så ignorerer man alle de her delkonklusioner, man har skrevet, og så når man frem til en konklusion af, at der er beskyttelse nok på whistleblower. Og det er noget plader, fordi det er der jo absolut ikke. Og hvis man skal kigge på sådan de politiske strømninger, så er der meget, meget stor uvilje imod at beskytte whistleblower, at facilitere dem, og at hvad skal man sige, gøre dem til en nødvendig del af demokratiet. Og det handler jo om, at de her ministre jo ikke har forstået, hvorfor fanden det er de ministre. Fordi de ser jo whistleblower som dem, der kommer med lortesagerne, som gør, at de får en plet på deres omdømme som ministre. I stedet for burde de jo se whistleblowerne som dem, der kommer til ministeren og sikrer, at ministeren kan rydde op i sit ministerium, når der er uler i mosen eller ting, der foregår. Og derfor så er det jo, at whistlebloweren bliver til en
demokratiets fjende nummer et, i hvert fald hvis man er minister og sidder på Christiansborg. Selvfølgelig gælder det ikke alle, men det gælder i hvert fald for mange. Og den afvejning af, at man er nødt til at have noget åbenhed, den går direkte på koalitionskurs med rigtig meget af den politik, der bliver ført i øjeblikket, blandt andet offentlighedsloven, som man nu heldigvis begynder at tage op til overvejelse og sådan noget. Men det er den ubekvemme sandhed, som kommer frem. Men det er en god rapport, der er skrevet, og den er god, fordi at man skriver alle de rigtige konklusioner, eller de alle de rigtige delkonklusioner. Man vælger sig bare ikke at vække dem, men det vil sige, at vi som NGO'er og i samarbejde med Amnesty Transparency og sådan noget, vi kan jo bruge rigtig, rigtig meget af den argumentation i vores krav om, at de skal gøre noget andet. Jeg er helt sikker på, at vi skal nok nå i mål, men det kommer nok til at tage lidt tid. Nej. Ikke lige tilbage. Og satan også. Når jeg sådan kigger ud over flokken her, så er der ligesom to aldersgrupper. Der er dem af jer, som jo var unge og i fredsbevægelsen dengang, hvor Vietnamkrigen var på sit højeste. Og så er der dem af jer, som er på jeres højeste nu, hvor vi har den her War on Terror på sit højeste. Og det man kan sige, der sker, det er, at når krige bliver globalomfavnende, det vil sige, når hele verden kommer til at dreje sig, som i 68-69, om Vietnam og den amerikanske krigsindsats i Vietnam, og amerikanerne begynder på krigsforbrydelser og begynder at dække over det og sådan nogle ting, så bliver værdierne i virkeligheden rigtig, rigtig meget udfordret for rigtig, rigtig mange internt i systemet. Så længe der er fred og ingen fare, jamen så bliver man i virkeligheden ikke tvunget til at tage de store valg, og så kan man sådan set bare glide med i forsvaret, hvis det er det, man har lyst til. Det koster ikke noget, og det har ikke rigtig nogen konsekvenser. Men når det er der, man handler, når det handler om liv og død, og vi soldater, vi er jo super, super simple mennesker, fordi vi vil bare gerne gøre en indsats. På et tidspunkt var der nogen, der spurgte mig, hvorfor fanden, at jeg blev ved med at piske den her sag op, fordi jeg havde jo tabt. Og der er det jo sådan, at, tror jeg, at som soldat, der er det, sætter man altid sagen først, og sig selv i anden række. Så det handler om at vinde slaget, selvom det koster en livet. Og det gør man jo så i alle livshenseender. Det er derfor, vi er blevet fantastisk ægte, men for vi sætter jo hele tiden ægteskabet forrest. Men i virkeligheden, så er det den her vilje til at ofre os for en større sag. Og når vi så bliver udfordret på sagen, på hvad fanden er det for nogle værdier, vi har gang i, jamen så er det, at der kommer de her whistleblower. Og det er min tese, at grunden til, at der var Pentagon-papirerne og sådan noget i USA, og vi havde Watergate-skandalen og sådan noget, og vi der i dag har Snowden og Binney og de andre sager, som vælter frem i øjeblikket, så er det fordi, at der er nogle historiske paralleltræk. Så tager den næste. Og det der er jo topmålet af idioti, set fra en fra sådan en demokratisk synsvinkel. I stedet for at man reflekterer over, hvad kunne vi have gjort anderledes, og hvad kan vi gøre ved det her, så vi ikke risikerer det igen, så stiller man sig op og siger, at det er I med os eller mod os, og det er hele vejen. Og for os som soldater i Irak, der betød det jo, at når vi kunne se, at der blev begået overgreb mod den irakiske civilbefolkning, eller tilbageholdte terrorister for den sags skyld, så kiggede vi jo til storebror, vi kiggede, hvad gør amerikanerne? Og amerikanerne, de viste jo vejen på Guantanamo og i Abu Ghraib. Og når vi så kiggede på de danske politikere for ligesom at sige, hey, der er et eller andet her, der stinker, så valgte man fra dansk side ikke at rejse kritik af forholdene i Guantanamo, og man lukkede øjnene i forhold til det, der foregik i Abu Ghraib. Og i stedet for at sige, det her, det kan vi sgu ikke være med til, vi desværre, ligesom hollænderne, italienerne, ukrainerne, sydkoreanerne, japanerne, alle mulige nationer, der på bagkant af Abu Ghraib, trak sig ud af Irak, fordi det ville de sgu ikke være med til, der valgte vi at sende det modsatrette signal. Vi øgede vores styrketal, fordi vi ville i hvert fald signalere amerikanerne, at vi var med hele vejen. Og prisen for det var jo så, at vi for et par år siden endelig blev anerkendt som allieret i 2. verdenskrig. Og er der noget, der er plat, så er det, når man laver historieforfalskning på den måde. Det, man jo glemmer, når man vælger at være loyal, altså blind og ukritisk, det er, så er man i virkeligheden slet ikke loyal. Fordi den største loyalitet består jo i, at man kan være kritisk, og at man kan påpege
hvor det er, at man kan udvikle sig, eller hvor vi i fællesskab kan udvikle os. Så den her loyalitet, som jo er blevet sådan, altså man stiller ikke engang spørgsmål længere, om vi skal tage med amerikanerne i krig i Syrien. Selvfølgelig skal vi det. Det er aktivistisk udenrigspolitik. Det virker, og det virker jo ikke. Det har ikke virket i siden 2001, og det virker sgu nok heller ikke før. Så det her loyalitetsbegreb, det her alliancebegreb, som jo fylder så meget i den danske selvforståelse, det er faktisk et af de store problemområder, som man er nødt til at forholde sig til. Næste. De personlige konsekvenser for sådan nogle whistleblower som mig, eller Frank, eller William Binney, eller Edward Snowden, er jo ultimative. Altså, vi mister alt. Vi mister job, vi mister hus, vi mister familie, og vi mister faktisk også alle fremtidige muligheder for at få job. Og det er i virkeligheden det, der er det sværeste, fordi et er, at man har været loyal embedsmand og tror, at man har gjort det rigtige, og det kan man så diskutere, om det er det rigtige eller det forkerte, og det kan man have en ret til at være uenig i, eller være enig i, det betyder i virkeligheden ikke noget. Men det, at man fra politisk side vælger at fratage et menneske al mulig fremgang og fremtid og levegrundlag, er i virkeligheden et kæmpe stort demokratisk problem. Og det er kæmpe stort demokratisk, fordi vi derved accepterer, at vores politikere og at vores politiske partier har ret til at statuere eksempler. De har ret til at slå med den store hammer. Fordi hvis de slår med den store hammer, så er der nok nogle andre, der siger, det der, det skal jeg fucking ikke nyde noget af. Og så virker det. Og det er derfor, der er den her enormt store modvillige mod at lave den nødvendige beskyttelse af whistleblower. Der, hvor vi er heldige lige nu, det er, at der er en historisk åbning, der er en historisk mulighed for at gøre noget andet. Og der er altså en bevægelse i øjeblikket, som går i retning af, at whistleblower er sådan noget, der ligesom hører demokratiet til, og det er nødvendigt, at vi gør noget særligt for dem. Fordi alle og enhver kan jo se, at de afsløringer, der kommer frem, at de i hvert fald ikke afslører, at demokratierne fungerer fantastisk, og at vores nære alliancepartner USA selvfølgelig handler i vores bedste altid. Her næste. Og hvornår bliver det så nødvendigt at være whistleblower? Og det er jo, kan man jo sige, der er rigtig, rigtig mange forskellige niveauer, hvor man kan være whistleblower på. Det man kan sige omkring whistleblower, det er, at en whistleblower-sag, for at den ligesom kan defineres som en whistleblower-sag, så skal der være tale om ulovligheder eller grove brud på interne retningslinjer. Og nu har jeg taget min yndlingspolitiker med, fordi at da vi havde allerfærrest argumenter i forhold til whistleblower-beskyttelse, så kom Carl Holst. Og så var det lige pludselig en gave fra himlen i forhold til at sige, jamen prøv at høre her, der er jo svindel med offentlige midler, der er jo nogen, som ikke spiller efter reglerne, og vi har behov for at få gjort noget ved dem. Og igen er det jo også en embedsmand i regionen, der gør opmærksom på, at det her det er altså kørt helt af sporet, og derfor så skal vi gøre noget ved det. Og det er jo nødvendigt, netop fordi, at når man er myndighed, og når man er ansat i en myndighed, en offentlig myndighed, det kan være i kommunen, i regionen, i staten, eller det kan være i et eller andet stort ingeniørfirma, når man er ved at bygge metrotunnelen, og de så fifler med betonen, så den bliver tyndere, og den kan styrt sammen og sådan nogle ting, der har man jo et ansvar på vegne af fællesskabet. Og specielt når man er myndighed, så er man blevet betroet at løse en opgave i den demokratiske ånd. Og når det kører af sporet, og når vores politikere vælger ikke at tage deres opgave alvorligt med at føre tilsyn med de her myndigheder her, og gå efter de her banditter, der bryder loven, så har vi i virkeligheden en meget stor sprække i det demokratiske fundament, som vi alle sammen er nødt til at forholde os skarpt på. Det man jo kunne, hvis jeg må være en lille smule sølvpapirshat-agtig, jeg har en udmærket sølvpapirshat, den har jeg fået Niels Heidt. Så kan man jo sige, at hvornår var det lige, at den her Carl Holst-sag, den kom frem? Der var en meget stor sag, som fyldte rigtig, rigtig meget i de danske medier, og som var ved at blive en rigtig, rigtig lortesag for regeringen, den nuværende regering. Og så kom Carl Holst-sagen, og så drejede alt fokus væk, og så blev det til Carl Holst, Carl Holst, Carl Holst. Carl Holst, Carl Holst, Carl Holst. Og det var Irak-kommissionen. Og det vil sige, da den sag der så kom frem, så forstummede alt kritik omkring Irak-kommissionen og blev sådan en sekundær historie i medierne, og der var ellers fuld knald på det. Om det bare er Carl Holst, der er fucking uheldig, eller bare
uvederhæftig, eller om der er nogen, der har tænkt, vi offer lige Carl Holst. Det kan man jo så tænke og have sine meninger om. Men i hvert fald var timingen, den var perfekt i forhold til den nuværende regering. Næste. Der er mange ting der. Så er det næste. Yes, det var, hvad jeg havde sådan ganske kort om whistleblower og om de demokratiske udfordringer, som der er med det. Og jeg har jo selvfølgelig en hel masse holdninger til en hel masse ting. Og nogle af dem giver mening, og nogle af dem, det er bare noget vrøv. Men jeg vil gerne svare på spørgsmål, hvis I har noget, I vil spørge om. Så vi kan spørge med et klap.